Det kan man ikke, skal. Det kan man ikke. Man kan ikke hoppe op. Kommer der så en løs hund herhen, hvis I kigger? Og jeg sidder her med Coco. Og det er så Ronja, vi har mødt herover. Ja. Som faktisk også ser nogle af vores videoer. Det er bare. Det vidste vi ikke, men det er sådan helt tilfældigt. Og nu kommer der en løs hund. Og Coco har det jo lidt svært med det, kan man sige. Det har Wendy jo ikke. Det var hun ikke glad ved. Du får lige bolden. Tag du din bold, skal jeg. Kan jeg se? Coco? Jamen, prøv lige at blive stående lidt. Er det okay? Det er mere for, så får hun ikke den der, at hun har skræmt ham væk. For det må hun ikke jo. Hun skal jo ikke skræmme ham væk. Hun skal jo ikke have succes med, at hun faktisk har sagt. Det kunne jeg se. Og det er jo rigtig, rigtig godt. En god, glad dreng. Men den her, det er sådan en lille træningshund. Og hun skal jo ikke lære, at hun bare kan tage ham væk. På den måde. Så skal du se her, nu går jeg lidt tilbage i stedet for. Coco, kom. Uden at skal trække i hen. Sådan der. Kan I se der? Det handler om her, det er, at man ikke får hævet snoren. Sådan der. Og så går jeg på afstand. Jeg holder selvfølgelig, når det er, hun vil løbe frem. Ikke? Men ellers ikke. Og så igen, så giver jeg hende mere snor. Sådan, så jeg ikke hiver i hende. Ligesom jeg gjorde her tidligere, da jeg stod herhenne. Så hun selv kan træffe valget og sige, hey, så kommer jeg herover. Fordi det er jo her, trygheden er. Stadigvæk. Sådan der, skat. Selvfølgelig gør hun det. Og så er der energi på det, ikke? Men vi holder her og kommer hen på plads igen. Coco, kom. Coco? Ja, den er meget interessant, den bold der, den hund der med den der, ikke? Så starter vi bare forfra igen, og sådan er det. Men sådan er det nogle gange, så kommer de der løse hunde op af resten. Det er også en, og det gør det jo ikke nemmere for sådan en som hende. Selvfølgelig gør det ikke det. Ronja? Ah, alligevel så var den okay. Kommer der en lille en mere, ja. Der. Og så står vi her og kigger, og egentlig bare er der. Og igen så træder jeg hende jo så kort, at hun ikke kan komme hen til Ronja. Åh, en sød lille fætter, var. Og var den cute. Se lige den trøje. Det er jo fantastisk. Er det ikke det? Det er jo fantastisk. Hold nu kæft. Smuk hund og smuk trøje. Det passer godt sammen. Det passer godt sammen. Og igen så kigger lille Coco på, hvad er det, der sker derhenne. Og den lille der, den vil bare hen og hyggeleje. Det er så tydeligt, at den siger sådan, må jeg ikke godt, far? Kom nu, ikke? Værsgo, Ronja, du kan lige få det her. Coco, kan du se? Det, der er det væsentlige, det er, at man faktisk venter på tingene. Og har den tålmodighed, der skal til. Og man ikke stikker af for problemerne. Og det er det, der er det væsentlige. Det er det, der er det vigtige. Det er, at vi stikker ikke af for, ligesom jeg egentlig, hey, er du ikke sød lige at blive? Så vi ikke skræmmer dig væk, så hun får den succes. For den succes skal hun ikke have. Og hun får også en succes i, at hun ikke er blevet forskrækket. Præcis. Forskrækket, ja. Mere, ja, og den anden hund til nu. Ja. Den kan også begynde at blive nervøs, ikke? Og det skal de ikke. De skal egentlig bare, at Coco skal på plads og lade være med det. Men hun kigger jo stadigvæk efter de to der. Og det er jo fair nok. Og der skal vi ikke kalde og gøre alt muligt. Fordi de skal selv have lov at scanne færdig. Og når hun vender hovedet væk, som nu, da hun kigger på de her to mennesker, så kunne jeg kalde på hende. Men jeg kan ikke kalde på hende før hun flytter fokus. Altså sit fokus fra det fokus, der er. Så har jeg så muligheden for at kan kalde hende. Hen, at hun kan få en godbid på sit navn, og så kan Ronja få en, og hun sidder lige så. Nu vil hun godt have dem, Ronja, det ville hun ikke før. Ronja, så er den der skat. Og så kigger her Coco på Ronja, og det er jo ikke lige så farligt mere, kan vi se. Så tilbyder jeg jo ligesom, er du sød at sætte dig ned? Ja, det kan jeg godt. Det er godt, skat. Og så kan du få en godbid for det. Før ville hun jo æde ham. Ja, ja. Altså, klar til at... Ja. Men det... Hun har mistet interessen for Ronja. Ja. Ja, og det er det, der egentlig er hele ideen, det er, at vi tager tiden. Ja. Og det er det, vi skal bruge hundetræning på. Og det er der, hvor jeg altid siger, hvis I ikke går til hundetræning derude fysisk, så gå ud og find hinanden og hjælp hinanden. Det her er jo verdensklasse sted, jo. Ja. Altså, Trylleskoven er jo... Jamen, det bliver ikke bedre. Ja, det bliver bare ikke bedre.
Det gør det bare ikke. Ronja? Se, så bliver hun lige sur igen, ikke? Jeg holder hende bare lige igen. Fik jeg ikke trådt hende kort nok. Sådan der. Sæt. Sæt. Bliv. Og det får hun ikke noget for. Ronja. Nå, det var godt. Sådan der. Så tager vi lidt afstand. Sådan der. Men hun skal jo lære det. Lige så stille og roligt. Så. Sådan der. Så kan hun få en for at blive siddende. Ja, det kan hun. Du kan være en god træningshund. Ja, ligesom Windy der. Ligesom Windy der også siger, jamen, hvad skal vi lave? Nej, overhovedet ikke. Ja. Og det er sundt. Hun går aldrig frem. Hun er aldrig en hund, der går frem. Der går først. Der er altid været et eller andet først. Som min far altid sagde til mig, da jeg var dreng. Henrik, en slåskamp, den starter altid med, at du slår tilbage. Ja, præcis. Ikke at du starter. Du starter ikke. Det vil jeg ikke have. Du må gerne skubbe tilbage, men du må ikke starte. Ja. Jamen, det er super cool. Det var dejligt at møde. Det trækker. I lige måde. Og jeg hedder Henrik i hovedet. Og Katja. Hej Katja. Ronja, det var, jamen, det er også vigtigere. Det er vigtigt. Ja, det er vigtigst. Så. Held og lykke med din far på. Tak, tak. Vi har jo fuld knald på. Men nu når vi går fra hinanden, ikke? Ja. Så er det ikke dig, der går. Nej. Så flytter jeg. Ja. Altså, så er det hende, der går. Ja. Fordi det er jo hende, der har udfordringen. Ja. Ja. Så er det hende, der flytter sig for Ronja. Ja. Så det ikke er, fordi. Det, der kan komme til at ske, det er, når du så går med Ronja, nå, så kan jeg lige tage dig. Ja. Ja. Og den oplevelse skal hun ikke have. Så igen, så gør jeg det, at det er, at den ikke er stram, men egentlig går væk fra jer, lige så stille og roligt, uden at snoren er stram. Ikke? Så, er det. Yes. Fordi, så den, der har udfordringen, er også den, der flytter sig. Du er godt skæld. Koko? Koko? Sådan der. Super godt. Så, sådan ser det ud, når det er virkelig, virkelig, virkelig. Så det kan I andre altså også gøre. I skal bare finde sådan nogen som Ronja. Så fungerer det. Kom, Coco. Sådan der.